do when the love burns down? What you gonna do when the flames go up? Who cares on how long it's gonna be tied? What's it gonna take to make a dream survive? Who's got the touch to calm a storm inside? Who's gonna save you? Navn er John Pope, privatdetektiv. Jeg er nu på vej til en klient, som har ringet til mig. Agnes hed hun. Det var alt, hvad jeg fik at vide. Normalt rører jeg aldrig den slags sager, hvor alt er holdt hemmeligt. Hun havde sådan en dejlig og interessant stemme. Det var nok for mig. Ja, så var der jo også lige det der med lavvand i kassen. Det er ikke alle steder, hvor man kan få to kolde fra kassen.
kan vide, hvad det var for en historie, Lamsebenet der her bare rodet ind i. Nå, hun havde i hvert fald inviteret mig hjem for at få historien at vide. Lige nu, der var hun ude og fikse en ny dreng, og det kunne jeg nu godt bruge. Det var ikke fordi hun var helt grim, men jeg kunne nu godt lige tænke mig at høre hendes historie først. Alt hvad jeg vidste var, at det havde noget med narko at gøre. Hvordan var hun blevet rodet ind i det? Værsgo. Tak. Nu skal du høre. Det var sidste fredag, da jeg kom ud fra poppen. Lige dernede på hjørnet, så gik jeg selvfølgelig hen til min bil. Og så kom politiet gående. Lidt efter, da jeg satte mig ind, spurgte de, om de gerne ville undersøge min bil. Så sagde jeg selvfølgelig ja. Hvorfor det? Så sagde jeg, altså der gik bare helt panik i mig. Ja, ja. Så tænkte jeg, lad mig komme afsted. Ikke? Så jeg kørte simpelthen bare. Jeg ville bare hjem, ikke? Og altså uden politiet de nåede at opdage noget som helst, så var jeg væk, ikke? Og i det jeg så kom hjem og åbnede min taske, så fandt jeg altså en lille pose med et indhold af et eller andet stof. Jeg ved ikke, hvad det er. Har du den taske? Ja, det har jeg. Vil du se? Ja, hvor meget er det? Sådan her. Det er heroin i hvert fald. Ja. Må du slet ikke se, hvordan det her det er kommet? Overhovedet ikke. Altså, da jeg gik fra bilen, der var der altså ikke noget mystisk at se eller noget som helst. Men jeg efterlod min mappe ude på bagsiden, så der må altså have været nogen imens. Jeg låste godt nok ikke bilen, så... Var det et par dage siden det her? Ja, det var i fredags. Ja. Er der nogen, der har opsøgt dig? Nej, nogen, det er der ikke. Det er nogen, der har ringet eller andet? Nej. Der er for formue, ja, så det tror jeg ikke bare, de der på tavs. Nej, det er også det, jeg har gået og været nervøs for, altså. Politiet skulle finde ud af et eller andet, ikke? Og jeg har altså ikke noget med det at gøre. Nej. Nej, okay. Det ser altså ud, som om der står nogen derude. Prøv at se det om bag ved træet. Hvem har sendt dig? Hva? Hvor kommer du fra? Hva? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Lauritsen. Hvem? Lauritsen. Lauritsen? Hvad skulle du? Hvad skulle du? Ja, jeg har noget af snakko, jeg vil have tid tilbage. Hvad var det noget? Noget af snakko. Og hvad så?
Giv mig hende tilbage. Hvor holder han til hende? Det ved jeg ikke. Du ved godt, hvor han holder til. Hvor holder han til hende? Nede i pakkehuset. Hvorhen? Nede i pakkehuset. Hvorhen? Hvorfor det? Nede i morgen. Hvad er det for hende? Det ved jeg ikke. Vi kan blive ved her, du snakker. Nummer 6. Røde roser. Med torne på. Kun hvis de stikker. Nå vel. Der er Lauritsen, vi har problemer. Nå, så vi har problemer, siger du. Hvorfor dog det? Tre gange, her to gange. Blot til ære for dem, der ikke. John Pope har fundet ud af, hvor vi holder til. Nå, hvordan har han fundet ud af det? Han bankede mig og slog mig. Han gjorde hvad? Han bankede mig og slog mig ned og torturerede mig. Hvordan fik han fat på dig? Jeg kiggede. Du skulle kun udspionere. Du skulle ikke banke på døren med. Det gjorde jeg heller ikke. Han kom ud i haven. Jeg stod ved vinduet, og så tævede han mig, og så tvang han mig til at sige, hvor vi holdt til. Hvad fanden skal vi stille op med sådan nogle lømner som jer, der ikke kan finde ud af noget som helst? Jeg skal love, at jeg gør det aldrig mere. Fedt af. Ja, ven. Død over John Pope, og alt hvad han gør og laver.